Hej, jeg hedder Ian Normann og er iværksætterkonsulent hos Business Viborg, og så er jeg også projektleder på et projekt, der hedder Startup Green. Startup Green, det er et forretningsudviklingsforløb for virksomheder med grønne ambitioner. Senja og hendes team har gennem al den viden, de har opbygget gennem årene, der har de været en stor sparringspartner igennem udviklingen af Startup Green, og afholdte selv 2 hele dage med workshops, hvoraf den ene det var en rigtig god introduktion og workshop til det, der hedder Sustainable Business Model Canvas, hvor virksomheder, og de virksomheder, vi havde med, det var forholdsvis mindre SME-virksomheder med grønne ambitioner, introducerede den her Sustainable Business Model Canvas og gav dem et super brugbart udviklingsværktøj, som gjorde, at den her introduktion til bæredygtig udvikling blev gjort praksisnært, blev gjort nærværende for dem, og gjorde, at de rent faktisk kunne komme hjem og lave den videre udvikling, når de havde været på det her forløb. Samtidig så har Seal og det er Senja og Kirstine, der har de introduceret hele den her tanken om partnerskaber mellem virksomheder, hvor man kan arbejde med det, der er mit affald, det kan blive din ressource. Og mange gange så er det nede på vidensniveau med de virksomheder, vi havde med i hvert fald, hvor der er nogen, der sad med noget viden omkring nogle ting, som andre manglede. Og det kan vi se efterfølgende på vores evalueringer, at det har været et kæmpe boost for virksomhederne. Så det, som man kan grundlæggende sige, at Seal har hjulpet os med, og hjulpet vores deltagervirksomheder med, det er at få gjort den bæredygtige udvikling mulig, gjort den let tilgængelig forholdsvist, og så også at introducere en masse gode modeller og værktøjer, som de har kunnet arbejde videre med. Kæmpe anbefaling herfra.